kæmper med den såkaldte danøkse. Et stort øksehoved på 2,5 meters spydskaft. Og det er normalt ikke et dejligt, det er ikke særligt. Han skal lige finde en. Han tager en ny udsætter. Jeg tror, han har en mission, Stefan. Er det Michael? Det er Michael Jensen. Det er Michael. Er det bra? Ja, Stefan han vælger en ny udsætter. Han smager sig igen. Michael, han har den fordel, at han er rimelig høj og utrolig lang arme. Kæmper med en almindelig økse. Og i modsætning til danøksekrigeren, så har han Michael også en skjold. Det er ikke sådan, at man kan sige, at det ene våben er bedre end det andet. Det handler fuldstændig om, hvor god udøveren er til at bruge det. Og jeg ved, at Michael er første gang for 4 år siden, men han er ung, han er ivrig, han
Yeah!